Nu skal vi så spille Dalian. Det er vores anden video med Battlefield. Play for free. I skal til at prøve det, hvis I ikke allerede spiller det. Mads, der er du? Mads? Nej, han fløj. Okay, jeg holder øje om der kommer et jet. Okay, du holder øje der, og jeg holder øje der. Ja, det er okay. Nej, der kommer aldrig jet, fordi de skal først eksplodere, før de kommer. Og de er jo så hurtige. Mads, vi tager bare en speedboat. Og så skal jeg... Wow. Jeg skal skyde. Ja, jeg kører. Nej, jeg vil skyde nu. Nej, jeg kører. Nu må så vente på mig. Jungle on the wall. On the wall, on the wall, on the wall, on the wall. Hvorfor jeg har ikke din? Nej, Mads! Det er min. Det er min. Dun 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 dun. Skal jeg ikke styre? Nej, jeg kan godt lide det her. Nu prøv at trykke F2 hurtigt. Så trykker jeg F1. Nej. Mads! Så sker det der. Oh my god, Mads, prøv at kigge. OMG, man. Mads! Nu helt ærligt. Det tager 5 millioner år from him. Det var så meget sejt. Okay, Mads, vi gør det igen. F1. Du trykker F2, og jeg trykker F1. Mads, den har mistet mere end halvdelen af livet. Nu er du kun et halvt liv tilbage. Jeg er med ikke, og det er du også ikke. Vi skal lige have. Mads, vi har fuldkommen det samme. Hvor mange sprøjter har du? Mads, vi har fuldkommen det samme. Vi har også lige mange bandage og alt sådan noget. Er det ikke sejt? Jeg gør bandage. Det giver noget... og den der, det giver noget liv. Indimellem, men en sprøjte, den giver sådan 50 liv bare. Ligesom til en Predator, den trækker den bare ud. Jeg er 24 væk. Og så begynder den at brøle, sådan en brøleabe. Okay, nu må vi gå sammen. Okay, men Mads, hvor er du? Jeg er lige her bag dig. Okay, Mads, vi overtager B. Det er nemmest. Yeah, jungle on the tree. Ja, tøsedreng. Okay. Nej, der kommer en. Bam, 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 bam. Godt, nu er vi klar. 80 gode skud. Nej! Mads, duk dig. Der er en sniper. Han sidder oppe i kranen. Han sidder der. Nej, det var ikke ham. Men ham kan du også snakke. Jet. Nej, jeg tager bare. Nej, nu er helikopter, fordi så kommer jeg med. Hvis jeg kan nå. Nej, vi tager den her. Den er syg. Tag den. Nu er du komme i. Så vi tager den anden. Nej, jeg kan ikke styre. Nu er jeg også i den. Nej, jeg styrer. Der er også et jet til dig, hvis du vil det. Jeg ved det godt, men det er for sent nu. Jeg ved det godt, men det er for sent nu. Hvad? Kan du den der? Så er der sang, hvor de synger. Ved det ikke beholde. Wow. Okay, nu er jeg ved det godt, men det er for sent nu. Jeg ved det godt. Nu er der ikke noget styre flyet. Hvad laver du? Jeg elsker at være sindssyg. Og det var så... Au! Jeg blev skudt. Eller... Det må ikke komme med på videoen. Kitto Boy. Jeg tror, det er ham der fra Minecraft, Kitto 5. Tror du ikke noget? Mor, det den her video, den kan vi ikke have. Hvorfor? Jeg ved det godt, men det er for sent nu.
der er nogen, der kan se det her i vandet. Jeg ved det godt. Men det... Mads, har du hoppet ud? Jeg ved det godt. Han hoppede ud. Så tog jeg lige styringen der. Er jet eller hvad? Nej. Er den der så ikke? Og Mads, der er et jet, der ikke kører. Flyvning. Nej! Det er bare ikke i orden. Hvor mange nakkede du?